Så kan I se, hvordan det fungerer. Hej Frank. Hej. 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 Franks nabo. Okay. Jeg er Franks kammerat. Okay. Går det godt i øjeblikket? Er det hårdt? Arbejder meget? Det går og... finere. Okay. Det er roligt. Nå, men jeg tænkte på, hvor vi havde vores aftale der i fredags. Du dukkede ikke lige op? Jamen, jeg kunne simpelthen ikke. Nej. Så... Nej. Okay, nå, men du, jeg så, kunne ellers høre dig, du gik rundt ned i lejligheden og fløjtede og sådan noget. Så jeg tænkte... Men altså, vi finder dig bare en anden dag. Jeg har lige købt noget god hvidvin. Mm. Så kan du da komme op. Hvad med på fredag? Så kan vi da bare gøre det der. Jeg har simpelthen så travlt i tiden. Okay. Det kunne være hyggeligt. Jeg synes, det er, vi snakker om, det er ret vigtigt, det der med naboskaber. Hvis jeg skal være helt ærlig. Så vi siger det. Vi kan, torsdag. Hvad med i morgen? Eller fredag? Lørdag? Hvad er du hed? Peter. Hvis jeg skal være helt ærlig, Peter. Og det her, det må du ikke tage personligt. Så gider jeg ikke være venner med mine naboer. Jeg gider ikke bruge tid på det. Jeg kender dig ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om. Venner vælger man, naboer det får man.